Stefan Hansen hætter væk. Svensson. Øj. Og en vanvittig takling af. Nej. Har det Ola Runseve. Kommer med solen først. Lidt unødvendigt. Formentlig ikke noget undvilje i det, men det kommer i hvert fald til at se voldsomt ud. Og advarsel til nigerianeren. Au. Han stempler ham lige i skridtet. Ser du så? Fy for pokker. Jeg ved ikke, hvad jeg håber, hans kone sidder og ser kampen. Er i hvert fald så småt på benene igen derude. Martin Svensson.